Hej igen derude! Vi er klar med endnu et afsnit af Lauras Trikskole, og vi har Hebo med i dag. Han har sagt, at han måske ikke er den skarpeste til tricks. Så derfor så ved jeg, at Laura hun har været lidt sød og fundet et mildere trick, kan man sige. Så Laura, hvad er det, vi skal se i dag? Det er tricket, der hedder Neckstall, hvor det er egentlig, du kan til at starte med, og det kan du bare lægge den på nakken. Og så kan du begynde at gøre det lidt svært at kaste den op på nakken, og så til sidst kan du læg den på foden, og så op på nakken. Og så kan du bare fortsætte sådan, og så lave tricks op på nakken og sådan noget. Så det er meget fedt trick at kunne, fordi du kan kombinere det med andre tricks. Fedt. Og jeg så, du lavede tricker før. Kan du lige vise mig det igen, så jeg er totalt opdateret på det. Og den rammer du hver gang, kan jeg se? Ja. Okay. Prøv lige igen. Det er sejt, når du gør det, synes jeg. Ja. Den ligger du bare op. Op. Og er det en dobbelt, det der? Er det en triple, det der? Hvad du siger, skal du gøre først? Det er, du skal først starte med at lære. Kan du lægge den på nakken? Altså, jeg er faktisk ikke så smidig, så sådan her. Ja, der? Altså, du lægger den der, men hvis du skal lære at lægge den op med benene, så er det der ikke helt den rigtige metode. Okay. Ja, lidt sådan, nej, det er fint sådan der. Og så kig op med hovedet, så skuldrene ind mod dine ører. Ja. Ja, og så må du godt bøje lidt i albuerne sådan her. Ah, okay, sådan der. Ja, fordi så prøv at gå ned. Sådan der, lægger den der. God træning hver gang. Lægger den der næsten hver gang. Okay, på den måde. Så du har lægget den her op. Også husk at kigge op med hovedet. Den skal ikke så meget ligge på nakken, det er mere på... Okay, jeg prøver lige lidt, bare lidt blok, det er næsten lidt svært, det er nok godt. Ja, det er helt tungt, tror jeg. Okay, så prøv at, når du kaster den derop. Okay, så kan jeg lige kigge på nakken. Jamen, lige præcis. Og så skuldrene ind mod ørerne og bøje i albuen. Ja, lige præcis. Og så når du kaster den op og kan gribe den, så skal du, når du kaster den op, så kig efter bolden. Og så lige inden, at du skal til at gribe bolden på nakken, så bøjer du lidt ned i knæ og laver den der position før. Så det er rigtig vigtigt, at du kigger efter bolden, så du har kontrol over, hvor den er. Og så bøjer du ned i knæ. Okay. Ja. Ah, det var lidt for langt. Nej! Ja, vi har den. Den er hjemme. Husk at kigge efter den, så den ikke rammer dit hoved. Ej, det er faktisk tæt på. Nej, ryggen skal bare lige være lidt mere vandret, så... Endnu et trick. Du var tæt på, Hebo. Og der, hvis vi klipper den rigtigt, så ville det faktisk lige, du havde den jo. Der kunne vi jo egentlig godt fake den. Men hvad siger du, Laura? Var han okay? Det var stærkt. Endnu en gang, så vil vi også gerne have Ilaia med. Så prøv at se, om I kan lave den. Laura har vist, hvordan man gør. Og så husk at tagge Lyngby Boldklub og Laura_football_freestyle. Så kan I være med i konkurrencen om fede præmier for Faxe Kondi. Og Faxe Kondi er fedt, ikke, Hebo? Det er det bedste, nemlig. Så vi vil gerne slutte med Faxe Kondi, men faktisk ved jeg, at Hebo, du har en lille overraskelse med, Laura. Hvad er det? Vi har taget en rigtig flot udebanetrøje med til Laura for Tropen af, hvor vi har skrevet vores autograf på, fordi vi synes, det er mega sejt at blive trænet så meget, og du også har, er det 21.000, ja. Så længe du har lavet. Kan det passe? Hvor lang tid var det på egentlig? 2 timer og 4 minutter cirka. Ja, det har vi stor respekt for, nærmest, at vi elsker, når folk har nogle super seje ting, de bruger tid på. Derfor vil vi godt give den her til dig. Mange tak. Så det mindste, nu er jeg ikke så god til at lave tricks, men så kan jeg være god til at viderebringe gaver videre jo. Men super fedt. Det var det, vi havde. Ja. Så slutter vi med god energi fra Faxe Kondi og siger tak for i dag, ikke?